Herhen. Det her er mine dobbeltdublater. Lad os lige fjerne det her. Der er ikke noget med det at gøre. Så kan vi lige rykke det her. Altså de er fra 2000 til 2009, og de er så fra 2010 til 2019. Der er så skal vi have nogen fra 1990 til 1999. Hvor jeg har dem, det ved jeg ikke, de ligger måske nede i min, ved du hvad, kommer jeg i tanke om. Den der kasse med 1980, det er jo ikke kun 80'erne, der ligger der sikkert. Er så altså sikkert også 1990'erne. Denne her. Men det kan vi lige finde ud af, kan vi tage op her, ja? Nej, det er måske ikke bare 80'erne, der ligger her. Men jeg havde ikke særlig mange fra 1990'erne. Så det kan godt være, at jeg slet ikke har nogen. Det er 1980 og 82. Det er kun 80'erne. 84 og 86. 87. Det er kun 80'erne, det her. Så det er rigtigt nok. Så jeg havde så åbenbart overhovedet ikke nogen dubletter fra 90'erne. Det lyder bare lidt mærkeligt. Jeg skulle ikke have slukket lyd. Jeg kan ikke finde mit kamera. Nå, så ligger der noget 70'erne her. Det kan vi også lige kigge på, fordi jeg fik en masse for 72. Så godt, vi skal bruge to kasser på det. Og der er lige en smule for 90'erne her. Du må lige lægge lige væk. Der er mange flere her. De her dubletter fra 70'erne, de er alt for gamle. De er for gamle til at give væk i reklame. De er så, altså det er 1972 her. Der har jeg nærmest en lille årgang her. De er 50 år gamle. Dem går jeg så ikke og står og giver væk på gaden. Folk smider dem på skraldespanden og sådan noget. Der er selvfølgelig kun, der er kun 1972 her. Så skal faktisk have en kasse kun fra 1972. Det er så 1978 her. Må lige bare få dem ud først. 78, 77. Og så 72. Dem havde jeg kun 4 af. Så 71 og 1970 er hernede. Og så 1972 skal selvfølgelig ovenpå. Det er de her, vil du, lad os lave en ny kasse for 73 op efter. Fordi der er nærmest en hel årgang. Det er så 73 og 74. Der er ikke nogen 74 og 75, 76. Nej, jeg har jo smidt rigtig mange, mange hundrede har jeg smidt ud, jo. Af dem, jeg ikke synes, der var gode nok til at give væk. Men der var jo, man kunne slet ikke se, hvad nummeret var. Det gør jeg, gør det anderledes nu. Jeg gemmer det som laserdublet. Jamen det er så fint nok, den er ikke fint nok til at give væk, for derfor kan jeg jo godt beholde den. Hvis jeg ikke har nummer, jo. Så det var lidt dumt fejl, jeg lavede, men det, de er smidt ud. Det er jo nærmest, det er jo flere hundrede, fire store poser, jeg smed ud. Det var rigtig mange, flere hundrede, 200 og en sandbader mindst. Det er så noget fra 70'erne her. 73 til 79, så er det 1972 her. Og 70, 71 i bunden. Her. Og her har vi det er de fire, jeg havde. Jeg har de fire her.
Så du har ikke mange 40. Nummer 40, 11. Og 4 og 3, den har jeg jo nok. Jeg har den nok, det er fint nok. Det kan være, at jeg måske lige mangler en. Nummer 3. 1, 2. Og nummer 3 har jeg. Den er sådan set meget pæn. Den er slidt på ryggen. Og været bukket på forsiden her. Den har haft et buk. Denne her har været bukket her, og plus der er sådan reddet op i hjørnet, den er reddet af her. Så det bliver en dobbelt duplet. Nummer 3, nummer 4 har jeg her. Min er, der er sådan noget slip på her. Min er slip på der. Den har flækket ryggen, og klipsene er rustne. Bagklappen er der. Bagklappen er væk på den her. Så det med en som et blad er meget pænere stand. Men ved du hvad, jeg beholder, så jeg godt have den bagklap med. Der er et pustespil her. Så jeg bruger bare den her som en dobbelt dublet. Og så skal vi til nummer 11. Den har jeg også. Min ser umiddelbart pænere ud. Men min bagklap mangler på min. Og var bukket i hjørnet. Den anden er altså også været. Altså den er 50 år gammel. Den har bare ligget på alle mulige mærkelige steder. Og her har vi simpelthen Dirk Passer. Bagklappen er på den her. Bladet er endnu mere slidt, og pludselig er gået i stykker, men jeg vil godt have den der bagklap. Så må jeg finde en. Nej, jeg har jo tre andre. Gør bare den her som en dobbelt duplet. Jeg har tre, jeg har jo en selv af den her. Så skal vi til nummer 40, så der var ikke så meget op på den. Jo, jeg fik flade, der var grimmere, men med bagklap. Det var det, jeg fik ud af det. Men sådan vil det være, hvor flere Anders Andreas får, hvor flere har jeg af dem, senior. Men så en gang imellem vil jeg få nogen, der er specielt flot, så opgraderer jeg min egen samling plus min dubletsamling. Altså de er 50 år gamle her, jeg har ikke lyst til at sælge til en overgang for 300 kroner. Jeg synes simpelthen, det er lidt. Jeg synes, man skal have 10 kroner på bladet på sådan et her. Det vil så være 500 kroner for en overgang. Men det er nok ikke nogen, der samler på det, så er det, ikke, når folk ikke samler på det, så er det ikke noget værd. Så simpelthen nummer 40 har vi her også. Bagklappen er på den her. Det er den også på den her. Ryggen er som en meget pæn i forhold til, at den er 60 år, 50 år gammel. Det er sådan svært at sige, der er sådan noget misfarvning hernede. Jeg tror, jeg skal beholde den, jeg har selv. Og hvis det er rigtigt, så skal man bladre alle sider igennem her. Det kunne være, at der var nogle sider, der er fuldkommen flænset ind i. Der kan være snavs ind i, der kan være tegnet. Børn, der sidder med tusser og tegner ind i.
og snavs, noget andet muligt. Jeg ved ikke om hvorfor det var den her, men det er, den er lidt mindre misfarvet. Det er svært at sige på grund af den her. Det bliver en dublet, en dobbelt dublet. Der er en kasse tegnesager mere på vej på 20 kilo, som kan komme i starten af næste uge, så jeg også gerne være færdig med det her. Jeg har simpelthen glemt at skrive, det er så 26, 27 til 62. Det er jeg glemt at skrive. Så ned med det. Oven i 71. Yes. 72, så kan vi lægge 73 oveni. Vi fylder kassen op. Fylder kassen op, hvor meget der nu kan være her. Så skal vi have det hele ud igen her. Det ligger jo ældste nederst. Men jeg har så åbenbart ikke nogen 73. Det ligger her 1,73, 73 og 74 ligger her. Og lad os lægge 75 oveni. Så ligger 76, 77 og 78 og 79 ligger her. Så det er 70'erne. Jeg har så bare lidt nogle dubletter på 80'erne. Det virker lidt mærkeligt. Det er 70'erne her. Ingen dubletter fra 80'erne. Ja, så må man også 90'erne. Jeg har ikke noget som helst fra 90'erne nu. Det ligger her. Det var sådan set det, jeg skulle lave. Og det er min såkaldte dobbeltdubletter her. Det er dem, jeg har tre af eller flere. De kommer bare til at ligge samme nummer, for eksempel så har nummer 7 af nummer 10, 19, 95. Jamen så kommer de bare til at lægge sammen 10 styks. Jeg begynder ikke at lave en tredje dublet sammen, ikke? Og dele ud ikke nu. Det bliver simpelthen for rodet. Jeg tror simpelthen, du har ikke været havde for 90'erne her. Det er 90 til 99, 98, så det var alt, hvad jeg havde for 90'erne. Men jeg har så smidt mange hundrede ud. Det var dem her, jeg har beholdt, som jeg synes var pæne nok til at give væk. Så har jeg smidt flere hundrede ud. Det gør jeg ikke igen. Og så skal vi have fat i 1990. Dem har jeg vist ikke nogen af. Der er 91. Det er der heller ikke nogen af. Altså 92 er her. Jeg har også skrevet forkert. Jeg har skrevet 1922. Lad os lave en ny, den er for rodet den her.
Hvor står 1992 selvfølgelig. Lad os lave en ny side.